as an eco-specialist in a company to be involved in the product development process, maybe at sometimes more than others. Typically in the beginning of the project to help establish the goals, and then at key points during a project, again, to verify those goals are being met and to help define the testing or the requirement, again, towards those goals. I would also see a role of an eco-specialist in a company as is looking more towards the bigger picture of the corporate level goals. So while in a project on a very micro level, there's goals to achieve a new efficiency or a better design specifically for that project or that product. Also at a corporate level, to look at the major opportunities in simply the structure of the company and how projects are developed. Jeg tror, da den her PVC-snak og ftalatsnak blussede op første gang, fandt man ud af, at jamen, vi er egentlig ret sårbare på det her område. Altså, vi producerer en masse produkter, engangsprodukter, som er lavet af PVC og ftalater. Så der bliver lavet nogle strategier for, eller en strategi for, hvordan tænker vi smartere. Det skulle jo helst ikke udelukke os fra markedet, det her. Så lad os tænke det ind. Og sidenhen har det jo så vist sig, at vi måske egentlig har været ret hurtige til at agere på det, så det er blevet en fordel for os, og ikke en risikostyring. Altså det er ikke noget, vi har skulle sådan reagere på bagkant, men jo egentlig nu ligger og prøver at få de andre i markedet til at reagere på det i stedet for. Fordi at det er medicinsk udstyr, og der er så meget krav til dokumentationspakken, så har vi egentlig været inde og koble os på den del, der siger, at ligesom man rent lovmæssigt siger, at der skal ligge en biologisk evaluering, så har Coloplast besluttet, at der skal altså også ligge en miljøevaluering. Vi har den her dokumentationspakke, som jo egentlig er vores kvalitetshåndbog faktisk, hvor der står, hvad for en dokumentationspakke skal der ligge, når du udvikler et produkt. Som en del af den, der er der beskrevet simpelthen en udførlig procedure for, hvad skal vi levere på miljødelen. Og der står beskrevet i den, at i konceptudviklingsfasen, der skal vi ind og give en evaluering af de koncepter, der nu er overvejet som gode løsninger til et nyt produkt, og give input til, hvad man rent miljømæssigt ser som den bedste løsning, og hvad man skal være opmærksom på, hvis man vælger nogle af de andre løsninger. Jeg tror, at de aktiviteter, der skal til, for at vi kan komme ordentligt og godt i gang med ekodesign i vores virksomhed, der tror jeg allerede, at vi har lagt de første sten i kraft af, at vi helt på vores top seniorniveau i vores virksomhed har truffet en beslutning om, at det her det er noget, vi vil. Og det er sådan jo ofte, at når beslutningerne er truffet helt op på toppen, så er det jo også nemmere at komme ned i organisationen med dem og få ejerskabet til at ske derude. Så vi skal have sørget for, at vi får lavet nogle aktiviteter, som gør, at vi kan få den beslutning, som nu er truffet på højeste niveau i vores virksomhed, helt ned i vores organisation, helt ned til den udviklingsingeniør, som til daglig skal sidder og udvikler produkter. Så tror jeg, at vi skal sørge for, at det bliver forankret først og fremmest i vores product directors, det vil sige de mennesker, som på global plan er ansvarlige for vores udvikling og vores produktudvikling portefølje. Men det er selvfølgelig vigtigt, at de løber med et mandat, som gør, at de kan få det helt ned til den enkelte produktudviklingsingeniør, som sidder og rent faktisk skal anvende ekodesign i sit daglige arbejde. Men forankringsmæssigt, så skal det ligge helt op på top executive niveau, så det får den fokus, det skal have.